også fætter zigzag ned i færden. Det kan vi ikke. Big Brother, hvis vi skal så... Okay. Hvis der ikke har fået 7 igen. Nej, det er ikke det, jeg vil sige. Hvis vi skal gå i seng, så skal vi også have noget musik at gå i seng til. Det her, det er ikke rigtigt, Rasmus. Du tager pis på mig. Det er simpelthen ikke rigtigt, det her. Det kan være din sidste aften. Er det sådan, du vil gå i seng? Vi skal den onde fløjt med at have noget musik nu. Fætter zigzag kommer og spiller. Velkommen til Fætter Zigzag. Så kommer han bare dansen. Han hører ind ligesom en kanin. På en havetraktor ind i kæmpen. Han hører ind som kanin, og det er ædru. Det er ædru. Han klipper gulvet til og kører op. Nej. Han havde vel tøj på ham der sad på knalleren. Eller på have. Ja, han havde bukser og sko. Han havde bare mave. Hvad var det? Det tror jeg, det var. Kom lige med. En lang historie. Nej, kom lige med. Min fætter arbejder også på en skole. Han er skolelærer. Det har jeg sagt. Jeg skulle til en fest, hvor han siger, du kan bare komme. Du falder ikke igennem. Du kan sagtens være der. Der er ikke noget der. Det første, jeg ser, jeg stiller min cykel, går ind gennem havelån. Han har hund, så der er sådan en hegn rundt. Jeg går ind gennem havelån. Det første, jeg ser, det er hans. Det hedder en skoleinspektør, min hedder en forstander. Han sidder på en havetraktor, der banker op mod træ, bare med at sidde. Han går helt koldt. Og jeg tænker, det her, det bliver godt. Det er fest. Det er kraftigt med fest. Klokken det er stadig for mig, det der. Vi skulle grille. Klokken var ikke 5-6. Det var ikke 5-6. I var færdige. Jeg var også fuld, men jeg var ikke i nærheden. Det der, det var sygt. Altså. Det er fest. Det var fest. Og det endte faktisk med en vanvittig fest. Jeg blev så fuld, jeg nåede aldrig byen, så jeg vågnede op på hans sofa. Han har sådan en udstue, så jeg vågnede op i sofaen. Vi skal se boksning. Nej, det gør det ikke. Men vi skal se boksning, og jeg har siddet... Vi skal se boksning. Ja, vi stod... Det er klokken 1 om natten. Vi var døde klokken 6. Nej, jeg kommer jo klokken 10. Det her, det er altså om aftenen. Så skal vi spise. Der er boksning klokken 2. Det er vigtigt på Lolland at sige, det er om aftenen. Fordi det er normalt, at folk går kold klokken 10 om formiddagen. Det er da helt normalt. Men så har vi stået og slået golfbolde. Han bor ude til Mark. Det gør vi jo dernede. Så var bare sådan en golfbolde ude over. Det er pisse hyggeligt. Men den her havetræk, det er jo sådan nogle propeller, der kører ned under. Og så er vi færdige med at slå golfbold, og så kører min fætter lige græsplænen færdig med, at han rammer golfbolde, og de bliver skudt i den der drivhus. Så det bare igennem drivhuset. Det drivhus, det er bare skudt i sænk. Og vi står bare og tænker, nej, vi er jo rodet det her. Det er noget helt galt. Det er gået fuldstændig galt. Fuldstændig galt. Så jeg vågner op der om morgenen, der er nede i havestuen, og min fætter han sidder på havetraktoren. Den er slukket, altså, der er ikke noget. Han sidder bare på havetraktoren. Han er færdig. Og vi sidder og kigger. Drivhuset, vi sidder det er væltet. Ikke væltet på den måde, men man kan se, det der pinde, det er sådan. Det står ikke, som det skal. Og vi går ind til, han er også tømmer, så vi går ind og banker på sig. Din drivhus, det har det ikke så godt. Det kommer I til at betale for, siger han. Det må jeg tage med Thomas. Det er ikke... Så tager vi op i byen. Så har jeg ikke rigtig snakket så meget med Thomas siden, faktisk. Hans kraftplan. Vi stod og slog ud. Han er sådan en tørsting, så jeg går med tand. Der stod vi ind under, skulle vi skyde over marken. Der var ikke græs overhovedet i en meters omkreds. Overhovedet. Det var rødt. Hver gang vi stod, så røg græs op, og bolden lå der. Hvor er det sygt, det der. Fætter zigzag. Jeg har aldrig været med til noget. Prøv at høre. Han er skolelærer. Jeg er rolig. Han er skolelærer. Han er altså rodet til alle låter. Han er faktisk ret klog, han er skolelærer. Jeg sagde ikke, han var klog. Jeg sagde, han var skolelærer. Du har ikke gjort god reklame for Fætter Zigzag. Det har du ikke. Ej, det er kedeligt. Prøv at han bliver booket i hele Danmark nu. Og havetraktor og hele pisse. Det er ikke det værste. Ham der, vi holder festen hos, han er en voksen mand. Han er faktisk han har et ret højt job inden for... Men det er også lige meget. Ja, men han styrer en skole. Det er jo derfor... Han får efterskole. Nej, ikke efterskole. Han har et godt job inden for skole, og Potter, han har også et job. Han har en parabol, som er sat i jorden. Det er lettest at fange signal i jorden, men du må heller ikke rykke en millimeter, så går det altså galt for dig. Og Potter står med det her. Han skal stå med driveren der. Han står bare og giver. Og så tyrer han direkte over parabolen. Den snor en omgang. Han kan ikke tage en kanal. Og han overbruger den til. Han stopper. Det er en millimeter afgør, om den tager en kanal. Det er en millimeter, for den skræmmer på satellitten. Det er en millimeter. Han står på hånden til sådan her. Mika, intet fang, intet. Til højre, til venstre. Og vi skal se boksning. Og der er der, vi skal se boksning. Ja, vi skal se boksning. Mikkel Kessler mod Lars. Vi har
betale kassen. Vi fik ikke en skid. Fætter zigzag ødelagt festen igen. Men det stopper ikke. Kraftede med hele. Ej, det stopper ikke der. Så har han købt nogle sko, det var Nike, jeg ved ikke, hvad det var. Det var nogle dyre sko. Kan du lave parabolen? Kan du ikke lave parabolen? Jeg kan godt lave den, han arbejder til det, se. Jeg kan godt lave den, lover jeg. Du har 45 minutter, så kan jeg lave så brænder den i sko, siger han til. Jeg kan godt lave den. Og han står og rykker ind derude. Han kan ikke lave den. Han tager hans sko af. Og vi har lavet smidt op på bålet af hans sko. Og brænder hans sko. Der sko, de står der. Helt væk. Ej, hvad sker der med den her? Jeg kan ikke lave den. Jeg kan ikke lave den. Jeg kan ikke finde noget. Han står sådan med den. Og det er jo sådan, at du skulle ikke sidde måske. Sådan er jeg måske, hvis du bliver det heldig. Han står sådan. Jeg kan ikke finde. Han tager begge hans sko af, smider op på bordet, brænder fuldstændig sindssygt til han. Så er vi kvidt. Og tog vi i byen. Jeg tog vi i byen. Uden boksekampen eller noget. Vi så intet, så kom vi op til byen, så står folk i damertøj. Mega, hvad kan han sige? Var der boksning? Hvem vandt? I dag er det her forstået forsamling dernede. Nej, den der sovefest, den streg. Ja, så tør jeg cykle ikke. Altså, det går kraftigt om weekend på højen. Det er sådan, det vi gør. Man har mistet sko, og man har mistet... Har sko, de var brændt? Alt. Han kommer som DJ, det er lort. Han er lige. Han kommer som DJ. Han får penge for det. Det gør han kraftigt ikke. Det er for os af. Nej, ikke for os. Han får ikke død. Men en grund til, at han hedder zigzag, det er, fordi han tager lige til festen, og så går han zigzag hjem. Det er derfor, han hedder det. Jeg siger, hvad fanden er du? Du er nødt til at bare... Ved du hvad? Okay, det der var ved at fortælle før, inden vi gik ind, det var... Det er faktisk samme have. Det er samme have, så siger han... Jeg spiller klokken 6. Klokken halv 7. Ja. Anne! I er nødt til at komme ud. I får 500 kroner, så kører han derude. Vi er stive. Kom ud til den her fest. Han vælter ind, og det er en 40-års fødselsdag. Han derude lægger på min fødselsdag. Det går meget godt. Han går ind, han går faktisk rimelig lige ind og starter op. Og... Så ringer jeg til ham. Dette er Big Brother. Nu er det tid til at gå i seng. Så ringer jeg til ham. Jeg har lige hørt, at det går, om han er ædru, om han er live, siger jeg. Jeg ringer op, siger jeg, Potter, går det? Ja, for fanden, det er en 40-års fødselsdag. Og jeg har set de mennesker, der sidder, det er så gamle mennesker, siger han. Jeg siger, hvad, du spiller baggrunden, så kan du bare høre den, kender den med Pitbull. Jeg vil drik, knæp, hår, den kører i baggrunden. Så siger jeg, hvad fanden i helvede er det, du laver? Du spiller ikke Pitbull til en 40-års fødselsdag. Det er Bulldog. Bulldog. Nej. Er det Bulldog? Nej, det kan jeg godt se. Nej, det er... Så kører han over på den anden, jeg ringer, så siger han, ring om en time, så finder jeg, så ringer om en time, så ringer jeg op til Potters nummer, får jeg fat i en, der holder festen, så siger han, kender du ham her? Ja, det er min fætter. Kom og hent ham, du får 500 kroner for at hente ham. Han er færdig. Han er bevidst nu. Hvad fanden sætter penge på at hente DJ? Han fik 2500. Jeg bar ham ud i bilen. Nej, fik han penge for det? Ja, det gjorde han, var du med. Jeg kan blive millionær dernede. Jeg kan blive millionær. Kan du holde hele festen, så får du 5.000. Ja, han fik 2500, han skulle have haft mere. Han fik 2500, jeg bar ham ud i bilen, kom hjem. Han vågnede op næste dag. Jeg tror, man fuldt i går og siger, ja, jeg henter dig ude i Onsevig. Det hedder det. Det er rigtigt, ja. Der var noget med anlæggen, det virker ikke sige, det gjorde det. Jo, det gjorde det. Men mig og Michael, vi var ude og hente dig, hvor du lå og sove op ved DJ-putten. Der var sådan en bord med drinks. Der lå og sove. Der er noget galt med teknikken. Så siger han, og han kigger over hende mor. Det var moren til en anden, han kendte, som er i Bugang. Så siger han, har jeg fået nogle penge for det? Så siger jeg, det har du faktisk. Jeg burde ikke give dig, om du har fået 25. Har han Har jeg det? Der var noget vej med lyd. Nå, der var noget galt med lyd. Klip, drik. Han var sindssygt 25. Han var ikke, så siger jeg, kan du huske, vi kører ud klokken 6. Vi skal til at spise vi har lige bestilt pizza. Vi kører ud. Har jeg ikke husket det?
Han er professionel. Han er professionel på Lolland. Kan du huske, vi kørte ud? Lyden virker ikke. Vi kabler nogle kobler til. Og... vi kom. Det kører helvede. Vi kabler nogle kobler til. Og mig og ham, der kommer ud. Vi går ind, vi er også fuldt, men vi går med ind igennem. Vi har kørt bilen. Vi går ind igennem. De sidder på hver sin side på sådan nogle langsidebord. Han går sådan ind. Velkommen til. De tror, det er sådan en vagabond, der skal underholde. Så går han op og spiller musik. Ja, så er jeg her. Hørte du, han sagde? Ja, vi har også lyst. Ja, det er også, der kørte bil. Ja, vi kørte derud jo. Ja. Det var helt galt. Og næste morgen, han ved ikke, om han har fået penge for det. Han siger, ja, du har fået 25, jeg burde ikke give dem. Har han det? Han kan huske, at han været der. Han har fået 2500. Han skulle have 5.000. Og jeg er blevet millionær dernede. Og I fik 500 for at køre og hente dem? Ja, det var for at køre ham. Yep. Så tog vi 500 for at hente ham, det ved han ikke. Det ved du nu. Ja, du tog vi. Det gjorde ikke det. Jo, vi gjorde. Og det gjorde vi. Men han var fuldstændig væk. Han betalte i bytur, jo. Han kunne slet ikke huske, at han var ude. På der går det godt. Jeg vil drikke, knip, hår. Er du ikke set det før års fødselsdag, snip? Jo. Helt fuck. Tror du, det musik, det fungerer? Det er ham, der spiller i sommerfesten. Jeg glæder mig med Hvis I keder jer, så gå op til ham. Snak med ham. Så er I væk. Det er æder. Det er alt muligt. Han skal være bare en. Hvad med æder? Hvad med æder? Hvad med æder? Efter 5 sekunder. Nej, ikke mere. Ikke mere. Jeg skal ikke opkøre ham. Han er sindssygt. Han er fuldstændig. Det er din fætter. Og ham er du i familie med, Jørgen. Det er din fætter. Det er min fætter. Ham er jeg stolt af. Sådan er vi derfra. Det er også det, vi er ikke så enige det på den der. Det er noget andet. Det er noget andet. Fuck, hvor er det hjernedødt, det der, mand. Han er fuldstændig. Han har aldrig mødt. Og Bindegal. Ja. Ej, han er klog nok, han er skolelærer. Han er trods alt skolelærer. Han er ikke, fordi han er dum. Er en skolelærer? Ja. Jeg skal tegne en større livsforsikring, før jeg skal til den sommerfest der. Han er sgu god nok. Er du sindssyg, mand? Jeg glæder mig til at vise ham. Han er væsmer og pis. Ja, jeg tør ikke komme ud. Pisser du bare på mine bukser?